en sød giraf. Ikke ind i Mathias. Ja. Kom bare videre. Går du bare forbi? Går du bare forbi? Mine handsker. Jeg skal altså lige omklæde. Jeg skal. Skal vi holde pause? Nej, du skal ikke holde pause. Vi skal lige omklæde kamera. Ja, lige omklæde. Jeg skal lige være lidt sej. Og det synes jeg også, jeg skulle. Hvad må der ligger herude? Så her, så er jeg lidt sej. Jeg skal ikke derude. Sådan der, så. Det kommer tanden ud af scenen. Hvorfor? Det gider jeg ikke. Jeg vil ind igen. Hvor er mit sværd? Skal vi ikke lige fukke? Nej, det gider vi ikke endnu. Vi skal lige vente. Kan man tænde det her? Godt. Nej, det kan man ikke. Se, det er dårligt. På væggen. Hvorfor bliver jeg altid trækket bagud? Fordi du er så dum. Skal vi ikke prøve nu? Ej, vi har ikke tid. Vi skal lige hilse på min fætter Hakning. Hvad nu? Ja, okay. Så bukker jeg lige først. Jeg skal også. Er det færdigt? Ej, så skal vi. Det ses måske.